I hele mit liv, der har jeg stammet. Jeg føler, at jeg er nar. Hvorfor fanden kan du ikke bare snakke? It is time to start over again. Men ikke synderligt. Men når jeg har da en endelig ønske om, at når jeg har været på det kursus, så kan jeg snakke helt normalt igen. Hiv efter løften. Man skal undgå tidspres. 2 ord per setning. Undgå tidspres. Dere må bli mye mer streng med dere selv. Disiplin. Det bliver nok det hårdeste og det mest vigtigste i mit liv indtil videre. Og den hvide bluse, den er stadigvæk våd. Vil du have den med? Ja. Så vil du på din plads. Det er aldrig sjovt, at når ens barn er sådan helt perfekt, hvis man kan sige det. Men han har aldrig sådan rigtig fortalt en hel masse om det. Når det kommer et stykke, så har vi jo stort set aldrig snakket om det. Men det har ingenting med dem at gøre. Det er bare fordi, at når man som stammer, så er man lidt flov ved det jo. Hej. Ja, hej Henrik. Er du klar? Ja, det er det. Hvis jeg spørger, og så han fortæller mig det rigtige, så er det svært at hjælpe. Jamen, jeg tager afsted nu. Ja, perfekt. Ja. Ja, fanden. Jeg kan jo heller ikke hjælpe ham med at snakke. Altså, han skal jo også selv ud og stå på egen ben, om han så stammer eller ej. Det er en tur til Norge. Ja, tak. Jeg er da helt vildt spændt. Når skår til det kursus. Og det bliver 20 år, 4 der bort. Og så håber jeg, at jeg en dag vil kunne snakke med en person, der så vil sige, at jamen altså, han har aldrig nogensinde stammet, har han. Nej. Skal man bare sige navnet, eller skal man? Hej. Henrik Thøsen og Peter Andersen. Jeg har det tit gået hen, og så sparker de land ned. Jeg har slået min hånd ind i en dør eller et eller andet, fordi at, altså, man var bare så galt på sig selv. Må jeg lige spørge, hvornår? Hvad ved vi i teksten fra i dag? Kunne jeg se? Hen i skolen, at der bliver spurgt om et eller andet. Og så jeg godt kender det svar, men så man kan mærke indvendigt, at hvis nu jeg rækker hånden op, jamen så kan jeg ikke sige det svar, uden at det kommer til at stamme. Og så i 9 ud af 10 tilfælde, jamen så holder jeg mig tilbage. Man hader det på grund af, at at det kan blive endnu en lille nederlag. Hey, kan du lige få en uddannelse? Jeg har været inde i nogle dårlige perioder, når jeg ikke har følt, at jeg har fået så meget ud af en uge, og jeg har stammet meget og sådan noget, jamen, så kan det være en hel befrielse at tage i byen lørdag. Det bliver kanon i morgen, eller hvad? Nej, der kommer heller ikke. Nej, men jeg driller bare men der står Mac P. om på Nina, der står Mac Skriver, Mac Bjerg, Mac Bollerup. Det er mange dage, der kom hen og sige til mig, at det var helt sjovt så se det sådan, fordi at jeg troede, det var sådan en lidt generet dreng, og det er jeg jo slet ikke, når det kommer et stykke. Goddag, TV-dagbog. Kurset det starter i morgen kl. 9, og den skal bare have en skalle, når jeg vil virkelig være engageret
så håber jeg og tror, at så skal det nok gå. God morgen alle sammen. Til de nye kursdeltakerne, gratulerer med et godt valg. Valget om å skulle gjøre noe med din egen stamming. Veldig mange har prøvd veldig mye. Alt fra logoped til healing, akupunktur, medisinering for å prøve å bli kvitt stammingen sin. Vi skal til å gjøre det første intervjuet med de nye deltakerne. Hva gjør du til daglig? Jeg jobber som mekaniker. Hva heter du? Hei. Jeg spiller meget fodbold. Jeg går meget i byen. Jeg hørte ikke hva du sa. Når jeg går meget i byen, og når jeg har det sjovt med kammeraterne. De som er instruktører, er også tidligere stamme. Og det gir kanskje en viss tyngde da, at en som selv har stamma, kan klare å undervise og være så god til å snakke. Tenkte aller først å vise et lite videoklipp av min førstedagsvideo. Hva heter du for noe? Siv Scheide. Amen. Dette var meg på en forholdsvis bra dag. I dette kurset har dere fått beskjed om å ta med dere et belte. Dette beltet er kun en kontroll på at pusten som vi skal gjøre, gjøres rett. Hiv etter luften. Sigbjørn Scheide. Jeg presser ut all den luft jeg har igjen, etter jeg har sagt hva jeg vil si. Tell etter 3. 1, 2, 3. En gang til. 1, 2, 3. Jeg kan godt lide at spille fodbold. Jeg kan godt lide at se fodbold. Peter har egentlig 2 handicap. Det ene er stammingen, og det andre er hemmeligheten. Hemmeligheten som han går og bærer på. Det at han klarer å skjule det så godt, er med på å holde liv i stammingen hans. Jeg synes, jeg er en af dem, der stammer mindst. For eksempel, da vi kun måtte sige 2 ord ad gangen, der følte jeg tit, eller jeg følte, det var lidt frustrerende, fordi jeg faktisk godt kunne sige 10 ord ad gangen uden at stamme. Man tror man klarer å snakke så godt og bruke så mange triks, at stammingen ikke er så veldig tydelig. Man skal undgå tidspres. 2 ord per setning. Undgå tidspres. Man skal ikke lade andre styre, når man skal tale. Det er en selv, der bestemmer. Når man skal tale, det er deg selv som bestemmer. Det er 5-6 ord. Du skal på 2 ord per mening. Man bestemmer selv hvornår. Jeg hører ikke hva han sier helt tatt. Nå blir du svak igjen med en gang. Jeg føler lidt, at ham Tommy Pettersson, ham der kursusmasteren, han har været lidt specielt efter mig. Som du kanskje har merket, så går det veldig godt for deg.
Og det kan være litt farlig å tenke at siden det går så godt, så trenger jeg ikke å jobbe så hardt. Så det kan være en av de fellene du kanskje faller i, men jeg vil advare deg allerede nå at du må ikke tro at dette klarer du uten hard jobbing. Vi lærer en ny måte å snakke på, og den må vi lære helt ifra grunnen av. Og det betyr at i begynnelsen så vil det for de som kom her og var skjultestammere og klarte å skjule handicapet sitt, kanskje både sees og oppleves som et tilbakeskritt. Lektien til i morgen, det var lige 30 sider i den der Maguire-bog, vi har fået på engelsk. Og så skulle vi alligevel være friske og veludhvilet til i morgen tidligt. Kl. 7. Yes. Så skal vi se på noe hyggelig først, nemlig noen videoer. Dette er meg, Southampton, mars 2000. Find a good-sized town or city. Go to the busiest streets. Jeg var en skjult stammer, og jeg var veldig god til å skjule stammingen min. Jeg kunne ha lurt deg i flere dager, uker, helt til jeg ikke klarte mer, og da hadde jeg falt gjennom ganske kraftig. The fear is gone. Da jeg kom, der snakkede jeg meget mere flydende. Nu der lød det meget mere mekanisk. Men alligevel så gør jeg det jo uden at stamme. Og det er jo det primære. The damage. Vi har øvet noget, der hedder frivillig stamme. Very wise. Det kan godt lyde lidt mærkeligt, men hvis man med vilje stammer, jamen så bekender man kulør, og så viser man, hvem man er. For man er ikke en, der taler flydende. Man er en rehabiliterende stammer, som de siger. This can be healthy problem. Working on. And it's probably. Det føles lidt ligesom om, at en dag på det her kursus svarer til et år eller sådan noget i virkeligheden. Dette rommet har blitt en komfortzone. Vi føler oss trygge i dette rommet. Og da er det på tide å ta et steg videre. Så det vi skal gjøre i dag, det er at hver og en av dere nye skal ta 100 kontakter. Og for å virkelig vise at det går an, så kommer guttene, de kommer til å ta kontakt med de peneste jentene. For å vise at de heller ikke er så veldig farlige. Det er viktig for dem å faktisk oppleve at det er ikke så skummelt allikevel å kontakte fremmede mennesker. De fleste fremmede personer er hyggelige mennesker, selv om du stammer. Jeg sagde måske i går, at jeg troede, jeg ikke ville blive nervøs, men alligevel så kan man godt mærke, at det er nogle sommerfugle. Det kan jeg godt forstå. Men det er slet så galt, når man først kommer i gang. Vi er ude og tage kontakt til folk. Det vil sige, at vi skal ud og bruge det, der kaldes frivillig stamning. Undskyld. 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 Vet du, hvor der er minibank? Rett over gata i det bygget der oppe som står elektro et eller annet på. Okay. Her skal du være. Du må da meget sød. For eksempel, du kan stoppe dem lidt før, så hvis det er helst nogen, der går ind imod det selv. Ja, okay. Så kommer man på stødet der. Ja.
Undskyld. Ved du, hvor Egertorvet ligger? Hæ? Ved du, hvor Egertorvet ligger? Egertorvet? Ja. Er ikke det det oppe der, da? Ja, det er på toppen der, hvis du følger den gata opp. Okay. På toppen her er Egertorvet. Ja. Det er det. Førhen, der har man været flov ved at stamme. Der har man gjort alt for at undgå at stamme. Ved du, hvor centralstationen ligger? Sagt alle mulige ting, man slet ikke mente. Gjort nogle ting, man slet ikke ville gøre. Hele tiden undgå at komme i de situationer, hvor man bliver pinligt berørt. Undskyld. Ved du, hvor der ligger en minibank? Hvis du går ind på Narvesen der, så er det... Du kan ta ut penger der. Okay. Det er sådan en automat der inne, tror jeg. Tak skal du have. Det var vældig flot, det der. Det giver egentlig en god følelse, at man så har fuld kontrol over. Det er bare ikke så fedt, når hun er lige ved at gå. Nej, det giver en lille gip. Undskyld. Ved du, hvor der er en minibank? En minibank, det bør jo være egentlig ganske mange steder, vil jeg nesten si. Det er vel rett opp på Egertorvet der, opp på toppen, Okay. der, på plassen der. Ja. Tror jeg det er. Må jeg fortælle dig noget? Ja. Vi er stammere. Ja. Vi går på et talekursus. Ja. Og er ved at lære en ny teknik at snakke med. Okay. Som stammer er det svært at tage kontakt til fremmede mennesker. Og det skal vi øve. Så du er blevet brugt som kontakt. Okay, men du har gjort en bra jobb. Tak skal du have. Ja, håper det går bra. Ja. Ha en hyggelig dag. Hej. Okay, det går sikkert kjempefint det. Ja, tak skal Du du gjorde have. en bra jobb der, så det går bra. Tak. Det var en hyggelig færd. Ja, det var det godt nok. Kom nærmere! Dere skal nå få møte noen av Skandinavias modigste mennesker. Dere skal møte mennesker som i dag skal trosse sin aller største frykt. En frykt for å holde tale offentlig. Det känns otroligt skönt att stå här inför alla er idag och prata. It is time to start over again. Bare det å snakke med fremmede personer har vært et rent helvete for meg. I mange, mange, mange år. Som kroniker. Takk. Hej. Nikolai Kaspari Stigar. Jeg har stammet siden jeg var 4. Og har vært veldig plaget av stammingen. Det er en stor ting for mig at kunne stå her i dag og så holde denne tale for så stor en forsamling. Before I refer to the diagram, så håber jeg, at jeg i dag har skabt et fundament for mit liv, som jeg fra i dag af kan jeg arbejde videre på. Tak skal I have. Tak. Stærk, Peter. Ja. Ja, det er næsten lidt ubeskriveligt. Man føler lidt lige, når man er kommet ned.
og har sundet sig igen. At man vil op igen. Bare op og snakke. Og sådan har jeg aldrig følt det før. Den tale her i dag, det var simpelthen fantastisk. Der følte man, at man levede. Og stå deroppe bare at kunne snakke, og bare kunne kontrollere det, uden at være bange eller noget som helst. Det var en fed fornemmelse. Vi har en video av dere på torsdag. Vi tenkte det kunne være av interesse for dere å se. It is time to start over again. Gjelder så det alltid at jeg stammer så mye av og til, så er det helt at jeg... Det går meget, som der også nogle af de andre, der har sagt, i perioder, op og ned hele tiden. Men jeg har overhovedet ikke været klar over, hvor mange tricks jeg brugte, og hvor meget jeg prøvede at kamuflere min stamme. Jeg kunne ikke sidde stille, jo. Jeg sad og lavede alt muligt med mine hænder, og brugt alt muligt fyldeord, mumlet, brugt 1000 gange og 5000 gange. Men det har jeg kun gjort for at undgå at stamme, jo. Og hvis det nu skal være sådan, at jeg ikke skal tænke på de ting længere, og jeg ikke skal undgå de situationer, hvor jeg ikke skal være bange for det, jamen så er det her kursus jo betydet alt. Jeg synes, det er utroligt. Så stor udvikling, jeg er gået igennem fra torsdag til søndag. Jeg synes, alle sammen herinde har grund til at være stolte af det, vi har opnået. Der er ikke så meget mere at sige, end jeg er så glad for at stå her. Jeg glæder mig til at komme hjem. Tak skal I have. Jeg vil kunne takke alle sammen. For at de har hjulpet mig. På så god vej. Det så godt nå. Det var som om, at da man havde været oppe og tale der, og man kom ned på sin plads, og jeg tænkte lidt over det, så kom det hele bare op i en. Alle dem dårlige oplevelser og ubehagelige oplevelser. Al den frygt, man i 19 år har haft inde i sig hele tiden. Det var som om, at den bare lige pludselig kom op igen. Og så kunne jeg ikke holde tårerne tilbage. Og jeg vil arbejde hårdt. Stenhårdt på. At det skal lykkes for mig, det her. Han har viljen. Det har de også de mennesker, du kan møde i vores nye dokumentarserie. De har ikke noget job, men krisen kan blive en ny chance. En ny serie af holdet bag Livet er fedt fra på torsdag kl. 20. Familien her har det modsatte problem. Alt for meget arbejde og for lidt tid til børnene. Hvem af dem skal kvitte jobbet? Se med om lidt.